Mange tror, det er målet, der er det vigtigste. Men på det sidste har jeg fundet ud af, at rejsen er mindst lige så vigtig. Folk kommer og går. Man ved aldrig, hvem man møder på sin rejse igen. Derfor er det vigtigt at være nice over for folk. Den ene dag er man det shit. Den anden dag ramler det hele ned. Livet, det kører ikke altid på skinner. Men vi taber aldrig. Vi vinder kun. Eller lærer. Da jeg som en usikker knægt tog til fodbold på 3/4 holdet med støvlerne i en plastikpose, havde jeg aldrig regnet med, at jeg en dag skulle være ham, der interviewede de største landsholdsspillere. Lige meget hvor du starter, har du altid en chance for at tage din rejse et andet sted hen. Kan du følge mig? Jeg snakker med mine gæster om deres rejse igennem musik, sport, gaming og bæredygtighed i min podcast.